Efter pausen står køberne klar til at byde først og størst i depotierne fra Canada. Og så er der nye afsnit af Paranormale Oplevelser 22.15 i aften. Programmet præsenteres i samarbejde med Hotels.com. Wake up happy. Programmet præsenteres af Viaplay, eller som jeg kalder det, Se Vi Flyver TV. Vild med at holde sig varm. Vild med at varme op. Vild med at trække vejret. Og vild med at nyde vejret. Derfor har vi lige nu Teva herre- og damesandaler til kun 499. Find dem i din lokale Sportmaster eller på sportmaster.dk. Vild med sport. Ipræn. Effektiv mod menstruationssmerter. Med Viasat Total får du de største Hollywood-film helt uden reklamer. Og med et enkelt tryk på fjernbetjeningen kan du vælge mellem tusindvis af film. Lige nu sparer du 600 kroner og får de første 3 måneder for kun 299 per måned. Se mere på viasat.dk. Hvis I står og overvejer en investering i familiens hverdag, men mangler et billigt lån, har GE Moneybank en løsning for folk med styr på økonomien. Med et privatlån plus får I en af Danmarks laveste renter. Lige nu kan du få et privatlån plus på op til 250.000 kroner til en rente fra bare 4,94% på gemoneybank.dk. Nye Ariel 3-in kapsler har alt du behøver. Det er det første vaskemiddel nogensinde med 3 funktioner, som arbejder sammen. Få et vaske, løfte pletter og få tøjet til at stråle. Alt sammen i en enkelt kapsel. Nye Ariel 3-in kapsler. Alt du behøver. I Bauhaus er der altid meget mere at komme efter. Udover det store udvalg har vi 3 prisniveauer, der giver dig fuld valuta for alle pengene. Vores lavprisprodukter, der ikke fås billigere. Vores kvalitetsprodukter til lave priser. Vores topkvalitetsprodukter til skarpe priser. Bauhaus. Altid meget mere at komme efter. Nu og frem til 17. juni kan du få dobbelt op på indholdet i vores 4-timers pakke hos Telia. Så får du i stedet hele 8 timers tale og 4 GB data for kun 129 kroner om måneden. Følg din nysgerrighed på Danmarks bedste 4G-netværk. Eksperter.dk har åbnet nyt centrallager, og det giver masser af skarpe priser til dig. I Ekspert kan du få en Asus 15,6-tommer PC med Intel-processor til kun 2.222. Og i Punkt.dk får du en energivenlig Samsung-vaskemaskine til kun 2.479. Spar 2.520. Se flere skarpe åbningstilbud i vores fælles avis. Det bedste frugt og grønt, det er altid det, der er i sæsonen lige nu. Og det er de danske tomater. I Føtex får vi vores fra Mads. Han er 4. generation i familiegartneriet på Fyn. Og lige nu får hans tomater bare mere og mere smag. Ligesom rigtig meget andet frugt og grønt. I Føtex åbner vi en ny frisk butik hver dag. Få 8 nye danske tomater til kun 10 kroner. Eller et halvt kilo nye danske kartofler til kun 15 kroner i Føtex. DN med UC blandt selv TV, så får du lige det sport, du vil se. Lige det sport, jeg vil se? Netop. Jamen, så vil jeg gerne se Messi, Van Basten, Ronaldo mod Alonso Rooney. Stop, DN. Det er kun kanalerne, du kan blande. Kun kanalerne? Ja, hvad havde du regnet med, at man kunne sætte sit eget hold ind i fjernsynet, eller? Nu kan du blande din egen TV-pakke. Tag en mellempakke med 35 kanaler og vælg til de 10. Bestil nu og få første måned for 0 kroner. You see, det er da lidt skarpere.
Hvad laver du, mens Nemlig klarer indkøbene? Hej. Hej. Jeg har fået mere tid, så jeg kan hente ungerne tidligere i børnehaven. Fedt. Vi regnede på, hvor meget tid vi brugte på at købe ind. Og det blev til 14 dage om året. 14 dage, det går også længe, hva'? Så hvad bruger du tiden på nu? Ansigtsmaling. Jamen, du er blevet god til det. Det er øvelse, øvelse, øvelse. Var det noget for dig? Hvad havde du forestillet dig? Sommerfugl. Ej, men kom op med noget, der er lidt federe end det. Den jeg er bedst til. Sådan. Oh my god. Gør ligesom Mads og alle os andre. Brug nemlig.com og få mere tid i hverdagen. Der er udbringning 365 dage om året. Den time, der passer dig. Så er det sidste udkald til de gode familiehoteller i skolernes sommerferie. Bestil nu på starto.dk. Her er så stille nu. Men inden i os er der ingen ro. Et er et søkort at forstå. Vi rejser hårdt, uden at sige noget. I want your life. I wish I had your life. Jesus! Søndagsfilmen Hvis jeg var dig i aften kl. 21 på TV3. Lige nu her på Puls fortsætter vi søndagen med Depotierne fra Canada. TV3 byder på en premierefilm i aften. Du kan se The Change-Up kl. 21. Og over på TV3 Plus senere i aften er der nye afsnit af Hatfields and McCoys.